Væk med dig. Jeg er ikke fast, nej. Det er nok det. Ja! Lasse, for helvede. Jeg sidder fast. Det er ingenting. Okay, venner. Det er sgu ikke min skyld. Jeg Fuck tror this. på den næste. Ups. Fuck det. Ja. Kom så. Ja, jeg fik den. Hernede. Gå ned. Her. Lige her. Bag dig. YOLO! What the fuck? Wanna be one of these? Woo! Sådan der. Og jeg havde granaten. Det er fedt. Bum. Jeg er nu med et. I min familie. Hvad Jeg er fuck? stuck. Jeg er stuck. Nej. Hvor shit, man, over en kugle skulle du lige have, mand. Det var et helt magasin, for helvede. Gro han sagde, at han var et med sin familie, så jeg tror, han er en dværg. Han er en hævlis. Ja. Er det ondt? Var den godt nok? Apply cold water to the burned area. Ja. Hvor er du henne, Dauger? Hvis Krog, du er en mursten, ikke også? Nej, okay. Jo. Hvad? Nej, unfair. Jalla. Han har ordentligt mænd på den her eksplosion. Fuck, jeg står allerede fast. Det var godt. Det var lige min. Hvad hedder min? Det var det. Hvis du bare med mig. Nu tager jeg min shotgun frem, og så går jeg bare reserve. Gør lige det. Jeg skyder på væggen, Kro. Hej, Lauker! Jeg fight. What? Er du klædt ud som moderne kunst? Ja, ja. Okay. Wow, lag. Jeg håber ikke, det der er det moderne kunst. Det er det sgu. Har du aldrig set kunst før? Okay, det er Asian kunst. Er du en spand? Ej! Du var en spand! I did it! I did it! Woo! Jeg var en spand! Lige her i hjørnet. Ja, jeg vent. Ja. Kom. Så tager man lige den her. Hvorfor kan jeg ikke være den der? Nå. Okay, venner, løb! Løb! Red dig selv! Jeg kan slet ikke skifte noget. Oh god. Så det er en vinter. Red mig! Jo. Red mig, vinter. Hvor er du henne? Jeg er ned, altså fast. Jeg må bare gå et med omgivelserne. Oh my god. Ja, fed cykler han her, hva'? Kigger ikke på omgivelserne. Så er det op til mig. Ja, det Var I tror jeg. seriøst to styk? Hvad? Er der Nej, vildt Vinter han var sådan en bitte dåse ting. Hvor er det mellem? Så skød jeg ham. Så fandt jeg en cykel. Så skød jeg den.